Ja, nu er vi nået til december. Jeg vil fortælle en julehistorie for alle børn. Og julemanden var i gang med at lave julegaver til alle børn i hele verden. Julemanden blev sulten efter alt det arbejde. Nissekonen laver en skål stor risengrød til julemanden med masser af kanel. Julemanden blev meget syg og gik ud på toilettet. Mens julemanden sad på toilettet, gik døren i baglås. Men de kunne ikke komme ind til julemanden. Så julemanden og nissen fik en rigtig god idé. De sprang døren op med dynamit. Bum, så det så. Og så kunne julemanden komme ud. Og så kunne han komme ned til alle børn og give dem gaver. Så blev alle børn så glade. Så jeg vil ønske jer en rigtig god jul til alle. Tak. Og en god søndag i advent. Hej. Og det skal vi skåle på.